Den 13. april 2026, der udsendte Stanford University deres årlige rapport AI Index. Der er masser af interessante indsigter at dykke ned i. Hvis du er interesseret, så linker jeg til deres site i slutningen af den her video. Rapporten er enormt omfattende, og den indeholder data fra hele verden. Men her, der skal det handle om Danmark, og hvad vi kan udlede om, hvordan vi står samlet set i forhold til resten af Europa og selvfølgelig USA og Kina, ifølge den her rapport. Danmark optræder faktisk direkte i data på tværs af 7 forskellige dimensioner. Og det giver os noget så sjældent som et datadrevet portræt af, hvor Danmark befinder sig i det globale AI-billede. Det første område, vi skal kigge på, er AI-adoption, altså hvor hurtigt et land er til at samle AI op som teknologi. Og her kommer den første overraskelse, for Danmark bruger nemlig AI langsommere end forventet. Vi kan jo ellers godt lide at tænke på Danmark som et velstående og et digitalt progressivt land, men det er altså ikke det billede, der tegnes af data i rapporten. Her falder Danmark under trendlinjen, når man sætter AI-adoption op imod BNP per capita. Rapporten bygger på data fra Microsoft AI Economy Institute, og de data, som I ser her, de viser altså, at de fleste højindkomstlande ligger i klynger mellem 25 og 45% AI-adoption. Og så er der nogen, der stikker helt af, for eksempel de Forenede Arabiske Emirater og Singapore, som ligger langt over, hvad man kan forvente ud fra deres indkomst. Men Danmark, ligesom USA i øvrigt, ligger altså under den trend. Og selvom det ikke på nogen måde er en katastrofe, så kunne man alligevel godt tænke sig at se Danmark lidt længere frem i bussen næste gang. Til gengæld så ser talentbilledet meget bedre ud. Her er vi generelt stærke i forhold til vores størrelse. Det er klart, at på absolut volumen, der kan vi ikke konkurrere med USA, Indien eller Tyskland i rene tal. Men når rapporten måler AI-forskere og udviklere per 100.000 indbyggere, så ændrer billedet sig markant. Mål på AI-talent med skabende aktivitet, og her der forstår vi altså forskning, modeller og bidrag til open source, jamen der har Danmark 66,3 per 100.000 indbyggere. Det placerer os over Tyskland og Storbritannien. Vi er ikke i top. Igen ser du Singapore og Schweiz ligge i toppen af feltet, men vi er trods alt i det gode midterfelt globalt. Og vigtigere endnu, Danmark har et positivt netflow på AI-forskere og udviklere. Det vil sige, vi tiltrækker mere, end vi mister. De fleste lande i vores størrelse er i minus, og det er Danmark altså ikke. Den eneste bemærkelsesværdige svaghed er på køn. Kun 27% af Danmarks AI-forskere og udviklere er kvinder. Det er for lavt, og det er et strukturelt problem, der ikke løser sig selv. Kompetencebilledet er interessant, fordi det viser bevægelse. Det er baseret på tal fra LinkedIn, som måler AI skill penetration, altså hvor meget fylder AI-kompetencer i folks profiler, sammenlignet med det globale gennemsnit. Her har Danmark i 2025 en lidt tvivlsom 20. plads. I 2024 var Danmark rank 19 med 26,6%, og i 2025 der steg vi faktisk til 28,7%, en stigning på 2,1 procentpoint. Desværre så kom Sydkorea altså lige og overhalede os indenom. Det er stadigvæk over USA og over Tyskland, men vi er under de nordiske lande, der klarer sig bedst, og under en række mellemeuropæiske lande. Nu er det jo tal fra LinkedIn, så det kunne jo også bare være en metrik på, hvor gode danskere er til at bullshitte. Men hvis vi nu antager, at der er hold i data, ja, så bevæger vi os altså i den rigtige retning. Vi bevæger os bare ikke hurtigt nok til at holde vores placering i et felt, som accelererer. Så skal vi til innovation, og det er et af de områder, hvor Danmark skiller sig allermest ud fra mængden i hele rapporten. Rapporten analyserer, hvor meget de forskellige landes patentporteføljer ligner USA's og Kinas. Og de fleste lande klynger sig i et midterfelt med 60-80% overlap med begge. Finland, Sverige, Tyskland og Schweiz på den ene side, Indien, Australien og Japan og Storbritannien på den anden. Og så er der Danmark, som er det eneste land, der ligger helt for sig selv nede i venstre hjørne, med kun 52% overlap med USA og 45% med Kina. Ingen andre lande er i nærheden. Danmark er altså det land, der afviger mest. Årsagen er, at Danmarks AI-patenter
ikke er koncentreret i de sædvanlige kategorier, som software og neurale net. Vores patenter er koncentreret i energi og vindkraft. Og det fortæller noget vigtigt. Danmark bruger AI som et redskab i eksisterende industrielle styrker, energi og vindmøller, frem for at fokusere på mere generelle AI-systemer, computing og neurale netværk. Og det er jo ikke nødvendigvis forkert. Det er bare meget anderledes end den globale norm. Og det rejser selvfølgelig spørgsmålet om, hvorvidt det her er en bevidst strategi, eller om det bare er det, der sker, når man ikke har en eksplicit AI-innovationsstrategi. Et andet område, som rapporten sætter fokus på, er de forskellige investeringsprofiler, som de enkelte lande har, når det gælder offentlig investering i AI. I absolut volumen af offentlige AI-kontrakter, der kan Danmark naturligvis ikke være med, sammenlignet med Tyskland, Frankrig eller Storbritannien, som har den største absolute kontraktmasse i Europa. Men når vi kigger på mediankontraktværdien, altså den typiske størrelse af en offentlig AI-kontrakt, ja, så er Danmark faktisk øverst i Europa med $1,07 millioner per kontrakt, foran Østrig og Belgien og Italien. Og det antyder, at den danske stat investerer mere fokuseret i færre og større og forhåbentlig mere seriøse AI-projekter. Et eksempel kunne for eksempel være supercomputeren Gefion, hvor Danmark investerede 100 millioner kroner i 2024. Så det kunne være et tegn på den strategiske modenhed, selvom den samlede volumen altså er beskeden. Og hvad er det så, vi ser, når vi ser på det samlede billede? Først og fremmest har Danmark stærke AI-forskere og udviklere per capita og positivt flow, og det er godt. Vi er på 20. pladsen, når det kommer til AI-kompetencer, og vi bevæger os fremad, bare ikke hurtigere end feltet. Vores innovationsprofil er markant anderledes end verdensgennemsnittet. Vi bruger AI i energi og industri, men ikke til at bygge nye AI-systemer. Om det er en reel national strategi eller mere en konsekvens af mangel på samme, kan vi jo diskutere. Den er i hvert fald usynlig for alle, der ikke kigger på patentdata. Vores offentlige AI-kontrakter er få, men til gengæld store. Vi er nummer 1 i Europa på median kontraktværdi, men vi er langt fra Storbritannien og Tyskland i samlet investering. Og vi adopterer altså AI langsommere, end vores indkomstniveau ville forudsige, og det er måske den mest direkte og mest presserende advarsel i dataene. Danmark er ikke bagud på talent. Vi er bagud på at omsætte den kapacitet til handling. I virksomheder, i organisationer og i det daglige arbejdsliv. Og det er lige præcis det, der gør den her rapport relevant. Og med det, så nåede vi i mål med vores gennemgang af Danmarks rolle i Stanfords AI Index 2026. Du kan læse meget mere og hente rapporten inde på Stanfords hjemmeside. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, du synes, det var spændende.